kunstflyvning, så er man fuldkommen koncentreret om det. Altså, man tænker overhovedet ikke på alle mulige andre ting. Så det er virkelig en utrolig afslappende at flyve kunstflyvning. Altså en kunstflyvningstur, hvor man flyver et kvarter, en halv time eller sådan et eller andet, der er man bare fuldkommen koblet af. Og selvfølgelig er der noget adrenalin til at styre tingene, men det er virkelig super afslappende at lave, fordi man er så koncentreret om, hvad man laver. Jeg startede med at flyve, mens jeg læste. Jeg læste i USA, og der havde de et rigtig godt tilbud på det universitet. Så meldte jeg mig der til det der. Det var sjovt jo. Og så fik jeg mit certifikat, det var i 1982, derovre. Men det var ikke noget med kunstflyvning, så jeg kom hjem til Danmark, og så fandt jeg ud af, at jeg turde slet ikke flyve faktisk. Så var jeg ude at flyve med en kammerat, som havde en chipmunk, og så tænkte jeg, det her, hvis jeg overhovedet skal flyve, så skal det være sådan noget her. Og så fløj jeg lidt med ham, og fik de første, man kan sige, spæde indtryk der, og syntes, det var fedt. Og så året efter, der fik jeg så chancen for at flyve med en meget fin fransk pilot nede i Frankrig, på en Cap 10, en fransk træningsflyvemaskine. Og så tog ligesom det ene det andet, ikke? Og så synes jeg, det var så skægt, jeg godt kunne tænke mig at lære mere. Det kunne jeg ikke i Danmark, der var ikke nogen instruktør. Og så tænkte jeg, hvis der ikke er nogen instruktør i Danmark, så kunne jeg måske blive instruktør her. Og så, ja, så tog det ene det andet til sidst, og endte jeg med at være instruktør. Og det er jeg så nu. Jeg var faktisk ikke særlig interesseret i flyvning som dreng, men det der, altså begyndte at flyve i USA, det tændte mig lidt. Og så blev det så kunstflyvning bagefter, så røg flammen der. Allerførste gang jeg fløj, det var så en prøvetur, jeg fik. Jeg tror, jeg var 16 år gammel. Og der fik jeg lov til at flyve selv. Den fornemmelse, kan man sige, når man flyver selv, det var lidt overraskende faktisk for mig. At ligesom man komme op og så kigge ned og se på det her Lego-landskab. Og så der have kontrollen selv over at kunne dreje til højre og til venstre, og lidt op og lidt ned og sådan noget. Men det er klart, den tur, det var bare en lille bit, man kan sige, fornemmelse af, hvad det er at flyve. Det at flyve kunstflyvning, det er jo, man kan sige, fuld frihed, hvor det andet, det var sådan en lille smagsprøve på det. How do you sleep? All by yourself. Does your heart beat upon the shelf? Jeg har en håndfuld elever om året, cirka. Det er ikke ret mange, der dyrker den her sporten. Men jeg har faktisk en del elever, som når de skal fornyde deres certifikat, altså folk, som normalt flyver, skal vi sige, lige ud, så skal de en gang om året, så skal de have fornyet deres certifikat. Og der tager jeg dem så med ud, og så flyver vi lidt kunstflyvning og spind og træner spind. Det er jo noget, man ikke kan træne i andre fly, så der træner vi så i den flyvemaskine, jeg flyver i. Typisk er eleverne, de er fuldkommen bit. Så det udtrykker det selvfølgelig alle sammen på en lidt forskellig måde, ikke? Men det er sjældent, at der er nogen, der kommer ned og ikke synes, det er sjovt. Det er altså fra sjovt til fantastisk sjovt hver eneste gang. Og det er jo selvfølgelig det, der tænder mig, ikke? At folk synes, det er sjovt. Men vi flyver også kun, når det er, man kan sige, sjovt. Hvis det ikke er sjovt, så dropper vi det. Men de fleste, eller jeg vil sige alle, synes, det er urostiligt sjovt.